uge 36 har Campus Service åbnet det her udendørs cykelværksted, DTU Bike Check, hvor vi inviterer ansatte og studerende på DTU til at komme og få gjort deres cykel semesterklar. Det er noget, vi gør fra Campus Service side, fordi vi har meget fokus på bæredygtighed, blandt andet i forhold til energibesparelse og affaldssortering, men også i forhold til transport, hvor cyklen netop er en meget bæredygtig måde at transportere sig rundt på, både til og fra, men også på campus. Vi har selvfølgelig stået klar med noget værktøj, med noget erfaring og gode råd, men har egentlig lagt vægt på også at sørge for, at de studerende og ansatte selv lærer noget omkring cykler, og at de også fremadrettet kan holde deres cykler køre klar og bruge dem på en bæredygtig måde. I dag har jeg fået rettet mit baghjul, og jeg er i gang med at fikse mit forhjul, og så har jeg fået fikset min bagbremse, og det er nogle ting, som jeg ikke ville kunne lave derhjemme, fordi at værktøjet, det har jeg ikke. Så det er mega fedt, at jeg kan komme og låne det her. Hi, my name's Sky and I'm an exchange student from the USA, studying here at DTU for 1 year. I'm studying physics and I commute 7 kilometers, which is not so far, but it's really great to have a bike. I just got a used one, and these fix-it stands helped me just tune it up so that it's running smoothly. But more importantly than just greasing the chain, the professional bike mechanics they have here, the DTU bike event, helped me true my wheel so that it's running straight, because before it wobbled like crazy. So I've got practically a new bike.